Før vi går i gang med nogle af øvelserne, så er det ekstremt vigtigt, at vi lige gennemgår grundreglerne for, hvordan vi udfører de her øvelser. Så det aller vigtigste er, at det under ingen omstændigheder gør ondt at lave nogle af bevægelserne. Hvis der er nogle af de forskellige øvelser, som aktiverer dit smertemønster, altså hvor det begynder at gøre ondt, så er det meget vigtigt, at du stopper lige med det samme. Så hvis det sker, så prøv om du kan sætte tempoet ned på øvelsen, lav øvelsen langsommere og lav bevægelsen lidt mindre. I en del tilfælde der vil det være nok til, at man kan lave øvelsen uproblematisk uden smerter. Men hvis det stadig er en lille smule ubehageligt, og du kan mærke, at du stadig står og spænder lidt i kroppen, så drop øvelsen fuldstændig. Under videoen her, der kan du se de forskellige minut- og sekundtal for de forskellige øvelser. Så i stedet for at spilde en masse tid på at lade videoen køre videre, så kan du lige hoppe til næste øvelse, hvis der er en øvelse, der ikke fungerer for dig. Det kan variere fra dag til dag, så du må løbende selv mærke efter og justere ind. Men det er ekstremt vigtigt, at du hele tiden er opmærksom på, hvordan reagerer din krop på de her forskellige øvelser. Så det må aldrig nogensinde gøre ondt at træne. Regel nummer 2, lidt i forlængelse af det, er, at vi altid forsøger at lave alle øvelserne så afslappet som overhovedet muligt. Så hvis du kan mærke, at du begynder at stå og spænde i kroppen, holde vejret, løfter skuldrene, spænder i kæben, spænder i hænderne, spænder i ansigtet, så er det også fordi, du presser lidt for hårdt på. Så sæt tempoet ned, sæt hastigheden ned, lidt mindre bevægelse, og så se om du kan bevæge dig mere afslappet igennem øvelsen. Den sidste ting, vi skal være meget opmærksom på, er det her med den lange rygsøjle. Så det bliver den første øvelse, vi kommer til at gennemgå, vores grundposition for alle de andre øvelser. Men det er simpelthen fordi, vi bliver nødt til, hvis vi vil have den optimale effekt ud af træningen, også konstant at være opmærksom på en optimal kropsholdning. Så den her neutrale grundstilling, vores lange rygsøjle, som jeg kommer til at snakke mere om et øjeblik, det er udgangspunktet for alle andre øvelser. Det er reglerne for træningen, så god træning. Vi starter med at arbejde med vores åndedræt og vores lange neutrale grundstilling. Det er fundamentet for stort set alle andre øvelser i træningsprogrammet. Det første vi gør er, at vi tager en hånd og sætter imod maven her. Og så bruger jeg 3 sekunder på at trække vejret ind gennem næsen. Og 6 sekunder på at slappe helt af i kroppen, mens jeg ånder ud igennem munden. Så udåndingen bliver langsommere end indåndingen. Så hånd på maven og træk vejret ind gennem næsen. Pas meget på, at du ikke spænder i skuldrene og begynder at lave grimasser i ansigtet, når du laver din udånding. Så en gang til. Hånd på maven. Træk vejrtrækningen helt ned i din hånd. Og ånd ud gennem munden. Så stiller vi os i den neutrale grundstilling. Det vil sige fødderne cirka en hoftebredde fra hinanden, som jeg står her. Pegende lige fremad. Nu arbejder vi med samme vejrtrækning, mens vi forsøger at gøre os lange igennem hele kroppen. Så det er især rygsøjlen, der er vigtigt, vi får fat på. Så jeg trykker mine hæle ned i gulvet, og toppen af hovedet op imod loftet. Jeg starter med en vejrtrækning helt ned omkring lænden, så sæt dine hænder imod din lænd, og træk vejret ligesom ned, så du skubber hænderne ud med din indånding. Så rykker vi hænderne op til ribbenene. Hele tiden arbejde med at gøre jer længere op imod loftet. Så læg en hånd på brystbenet, så er det den øverste del af brystkassen. Pas på, at skuldrene ikke kommer opad, og I begynder at spænde. Sidste vejrtrækning fokuserer vi på nakken. Læg en hånd på toppen af hovedet. Tryk hælene i gulvet. Og i udåndingen nu, så trykker vi hovedet op imod vores hånd her. Så roterer jeg til min højre side og gør det samme igen med fokus på hele rygsøjlen, en enkelt vejrtrækning.
Så til venstre side. Og til sidst tilbage til neutral position, lige fremad. Så tager jeg en vejrtrækning ind, og imens jeg ånder ud nu, så ryster jeg min krop på den måde her. Så jeg gynger helt ned fra mine ankler og mine knæled, og forsøger ligesom at give slip på al den spænding, der sidder i skuldre og ryg. To gange endnu. Og en sidste gang. Så laver vi bækkentilt og bækkencirkler. Stå i jeres neutrale grundstilling her. Find jeres hofteben i begge sider og sæt tommelfingeren imod jeres nederste ribben. Bøj en lille smule ned i knæ. Hold jeres neutrale, lange rygsøjle her. Og så luk sammen i skiftevis højre og venstre side, så I trækker jeres hofteben op imod jeres ribben. Hænderne kan vi bruge til at mærke, om vi gør bevægelsen rigtigt. Så jeg lukker sammen i min højre side her. Og i den venstre side på samme måde. Helt stille og roligt. Ikke hurtigere end jeg laver bevægelsen nu. Og sørg for, at I hele tiden holder jeres lange rygsøjle, og I ikke begynder at spænde i skuldre, nakke, kæbe og holde vejret på forskellige måder. Lige 3 gentagelser endnu. Så tager vi bevægelsen fremad og bagud med hoften. Jeg vender lige siden til for at demonstrere det. Det behøver du ikke gøre. Herfra lægger jeg en hånd på min mave, en hånd på min lænd, og så laver jeg går lidt ned i knæ, og så laver jeg sådan en anden rumpe bagud her, og så vender jeg mit bækken den modsatte vej fremad her. Det vigtige er, at al bevægelsen kommer under mine hænder, så det ikke er min lænd, som laver bevægelsen her. Så på samme måde som før, stille og roligt, arbejd frem og tilbage med jeres bækken her, lige 3 gange endnu. Hold jeres lange rygsøjle, og sørg for, at al bevægelse kommer fra den del af kroppen, vi gerne vil træne med øvelsen. Så sætter vi det sammen, så det bliver en cirkel. Så vi kører fremad til siden, bagud til den anden side, fremad. Og så prøver vi at glatte det ud, så det bliver til en fuld cirkel. En hånd på maven, en hånd på lænden, lidt ned i knæ, lang rygsøjle, afslappet åndedræt. Og vi starter med at køre fremad, stille og roligt her. Ud til siden, bagud, igen en helt flydende glat bevægelse. Til den anden side, fremad, og lige 2 gange mere samme retning. Afslappet ansigt, afslappet åndedræt. Sørg for, at skuldrene ikke kommer opad. Og en sidste gang rundt i den retning her. Hvis I bliver trætte i benene, er det selvfølgelig okay at pause videoen og lige ryste benene en gang. Så kører vi den modsatte vej på samme måde. Ud til siden, bagud, til den anden side, fremad. Prøv i bevægelsen mellem de her forskellige retninger og få glattet overgangen så meget ud som overhovedet muligt, så det ikke hakker. Og 2 gange endnu. Stille og roligt fremad her, bagud. Og en sidste gang. Hold jeres lange rygsøjle, pas på, at I ikke spænder i kroppen. Og ret jer op igen. Tag en indånding og ryst jeres krop på udåndingen. Nu skal vi arbejde med en mobilitetsøvelse for den øverste del af rygsøjlen. Så tit når man sidder meget ned og arbejder, så har man en tendens til at få en kropsholdning, der falder en lille smule sammen. Så vi plejer at kalde det for skrivebordspuklen. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi med øvelserne får rettet op i det. Så start med at tage 2 fingre, find den nederste del af dit brystben, sæt fingrene imod der, og så stille og roligt på en udånding, fold sammen om fingrene og krum hele din rygsøjle.
På en indånding, så ret dig op til den lange rygsøjle igen. Og skub brystbenet fremad i den retning her. En gang til. Fold sammen. Sørg for, at du ikke spænder i kroppen. Ret dig op igen. Og skub brystbenet fremad. Al bevægelse foregår lige under mine fingre her. Tilbage til den neutrale rygsøjle. 2 fingre igen på midten af brystbenet. På samme måde, jeg folder sammen om fingrene. Sørg for, at I ikke kommer til at spænde i skuldrene og bevæge jer derfra, men at bevægelsen foregår fra rygsøjlen. Så en udånding. Tjek lige, at I ikke spænder i kroppen. Ret jer op igen. Og skub brystbenet fremad. Og igen afslappede skuldre og den her lange fornemmelse i rygsøjlen. Jeg folder sammen igen. Tjekker, at jeg ikke spænder. Retter mig op igen og gør mig lang. Og skubber brystbenet ud mod væggen. Og en sidste gang. Ret dig op igen. Og skub brystbenet mod væggen. Så tager vi den sidste position. Jeg tager mine fingre op mod den øverste del af mit brystben her. Så jeg finder toppen af brystbenet, og så folder jeg sammen der. Retter mig op igen. Og skubber ud mod mine fingre, ud mod væggen. Retter mig op igen. 2 gange nu. Folder sammen om fingrene her. Retter mig op igen og gør mig lang. Og en sidste gang folder sammen om fingrene. Og retter mig op og gør mig lang. Og på samme måde som før, vend tilbage til din neutrale stilling med den lange rygsøjle. Tag et enkelt åndedræt. Og ryst på udåndingen. I den næste øvelse arbejder vi med rotationer i nakken. Tag 2 fingre fra hver hånd. Sæt den ene hånd på de nederste nakkehvirvler. Så mærk på din nakke, find de nederste hvirvler. Roter stille og roligt til den modsatte side, og sørg for, at du bevæger dig fra bunden af din nakke. Stille og roligt ud her. Få de nederste hvirvler med. Når du når helt ud, så gør dig lang igen. Skift hånd. Træk stille og roligt i hvirvlerne med de fingre, der sidder på. Roter til den modsatte side. Og gør dig lang igen. Skift hånd igen. Over til den side, gør dig lang igen. Og 2 gange endnu. Skift hånd. Træk i huden, så du får en fornemmelse for, hvor du skal bevæge dig fra. Roter over. En sidste gang, gør dig lang. Skift hånd. Og roter over. Kom tilbage til din neutrale stilling. Tag en vejrtrækning ind. På en længere udånding gør vi os lange. Nu laver vi et nervestræk for den nerve, der styrer vores trapeziusmuskel. Start med at gøre dig lang. Træk dine skuldre nedad. Giv dig selv en lille dobbelthage, så du trækker hovedet en lille smule ind her, mens du holder længden og skuldrene nede. Så laver vi 5 rolige nik fremad, mens vi holder den her lange rygsøjle. Så jeg vender lige en vinkel til her, så du bedre kan se, hvad der sker. 1,
og 4 endnu. 2. Hold den lange ryg, skuldrene nede. 3. 4. Og en sidste gang. 5. Og lige en kort pause. Så laver vi fuldstændig samme stræk, men nu sætter vi en rotation på til hver side. Så gør dig lang. Træk din hage en lille smule ind. Træk skuldrene nedad. Og så start med at rotere den ene vej. Det skal ikke være så forceret, så du kommer til at spænde. Så bare roter ud, til du mærker et let stræk. Og så laver vi samme nik 5 gange i den retning her. 1. 2. 3. 4. Og 5. Slap lige af et øjeblik. Og så en sidste gang. Gør dig lang. Træk hagen ind. Skuldrene nedad. Roter til den modsatte side. Og 5 nik i den retning. 1. 2. 3. 4. Og 5. Kom tilbage til din neutrale stilling. Tag en dyb vejrtrækning. Gør udåndingen dobbelt så lang, samtidig med at du ryster kroppen og gør din rygsøjle lang. Den næste øvelse hedder håndledscirkler. Løft den ene hånd op. Sørg for, at knoerne laver en vandret linje her. Den linje forsøger vi at holde igennem hele øvelsen. Lang lige rygsøjle. Albuen bliver nogenlunde ind til siden her. Til at starte med, så bevæger du håndledet stille og roligt opad her. Så prøv at holde knoerne vandrette, og sørg for, at bevægelsen kommer fra dit håndled, og ikke fra dine knoer. Stille og roligt her. Og lige en gang endnu. Og så bevæger vi os indad og udad, og det er stadig håndledet, som styrer bevægelsen. Så jeg bevæger mig udad her, og indad her. Og forsøger så vidt muligt at holde mine knoer vandret. Og lige et par gange endnu. Og så sætter vi det sammen, så det bliver til en cirkel, så du kører opad, udad, nedad, indad, opad. Og prøv at lave cirklen så glat og flydende du kan. Mens du holder knoerne vandrette, holder albuen nogenlunde ind til siden, og holder din lange og lige rygsøjle. Og kør den anden vej. Og fint. Så tager vi den modsatte hånd på samme måde. En afslappet knytnæve. Knoerne vandret. Albuen nogenlunde ind til siden. Starter med at køre opad og nedad. Prøv så vidt muligt at slappe af i håndens fingre, så den ikke fuldstændig krampagtigt holder fast, imens du bevæger håndledet. Og lige en gang endnu. Så kører vi indad og udad. Så vi kører indad her og udad. Og igen forsøger så vidt muligt at holde knoerne vandret. Og lige 2 gange endnu. Så kører vi opad, indad, nedad og udad. Prøv at glatte bevægelsen ud, så den bliver så flydende som overhovedet muligt. Og en gang til. Fint, så kører vi den modsatte vej. På samme måde. Kom opad, udad, nedad. Tjek lige din rygsøjle en gang. Sørg for, at din lange lige rygsøjle er der. Og en sidste gang. Og fint. Ryst hænderne en gang.
Slap af i hænder, håndled og underarme. Så arbejder vi med fingerbølger, så øvelsen fungerer på den her måde. Jeg starter med at lave en bølgebevægelse ud fra spidsen af mine fingre, ruller ind og lukker min hånd sammen. Når den er helt lukket sammen, så åbner jeg op på den måde her. Sørg for, at du holder din lange, lige rygsøjle. Rul stille og roligt fingrene ind, det tempo jeg gør her, og åbn op. Ligesom med vores håndledscirkler, så sørger vi for, at knoerne så vidt muligt forbliver vandrette. Så rul stille og roligt ind 3 gange nu, alle fingrene. Åbn op her. Rul ind. Åbn op. Ligesom før, forsøg at gøre bevægelsen så langsom, glidende og afslappet som overhovedet muligt. På den måde der. Så tager vi den anden hånd på samme måde. Ruller ind her. Folder håndledet ned. Og åbner op og spreder fingrene godt. Ruller ind. Lukker ned. Og åbner op her. Langsom, flydende bevægelse. Tre gange nu. Stille og roligt ind her. Åbner op. Og sidste gang. Ruller ind, lukker sammen, åbner op. Så går vi tilbage til den første hånd og laver samme bevægelse, men modsat. Så jeg lukker ind nu, og så ruller jeg op. Det vil nok være lidt sværere for de fleste af jer, men prøv at få samme fornemmelse af afslappet, flydende bevægelse. Luk sammen og rul op. Luk sammen og rul fingrene op led for led. Og lige 3 gange nu. Husk jeres lange rygsøjle og slap af i den hånd, der ikke arbejder. Så tager vi den modsatte hånd, lukker sammen og ruller op her. Lukker sammen og ruller op. Lukker sammen. Ganske langsomt ruller vi op her. Husk på hele tiden at tjekke jeres rygsøjle, tjekke jeres kropsholdning. Sørg for, at I ikke spænder i ansigtet, i skuldrene, i den frie arm eller nogen andre steder. Lige 2 gange endnu. Ruller op, lukker sammen og ruller op. Og til sidst, så ryster vi lige armene en gang. Tager en dyb vejrtrækning. På udåndingen ryster vi kroppen, som vi har gjort med de foregående øvelser.